OK? T'es OK, Frank? Ouais. Ce qu'elle est snare, elle devait rire, hein? Svenska? Hvem med svenska? Jeg har mødt en svenska. Nå? Han skal bruge 200 gram dope. Brunt. Nå? Han skal bruge det i morgen. Frank. I morgen? Det er lidt... Det er lidt for hurtigt, ja. Hvordan skal det køre? Hvis du skaffer dopen til i morgen, så henter jeg den her. Så ordner jeg dealen, så kommer jeg herover bagefter med pengene. Åh, fuck. Du skylder mig 50.000, ja. Du er min ven, ja. Men du skylder mig penge, ja. Og de penge er her endnu, ja. Ja. Jeg har et problem, ja. Kan du forstå det, ja? Jeg har et problem, ja. Det er 50.000, ja. Det er ikke noget problem, du får det. Ja, det er problem, ja. Du fik på klods, ja. Du fik på klods, og du har sagt, ja. Jeg kommer med det samme, ja. Nu er det blevet solgt, ja. Og så ved, penge er ikke her, ja. Og det er okay, ja. Vi er venner, ja.